Hej. Jeg vil her vise en øvelse, som er sindssygt god. Et rigtig godt stræk for problemer med din piriformis, eller hvis du har problemer med psoas. Derudover så er det stræk, jeg vil vise jer her, også rigtig godt at gå ind i, hvis det hele bare bimler og bamler. Hvis der bare er for meget på hele paletten, og du føler dig stresset, så vil jeg gå ind i det her stræk. Bare være dig selv, sæt noget rolig musik på, og så bare gå ind i strækket og blive i det. Gerne 2-3 minutter, og selvom det er mega hårdt. Mærk, hvad der kommer op til overfladen, når du går ind i øvelsen. Vær med din vejrtrækning ind gennem næsen. Fyld maven godt op, og giv slip gennem munden. Jeg prøver lige at vise her et rigtig godt stræk. Det hedder svanen eller duestrækket. Det er sådan lidt med forskel, hvor man lige søger. Det, der er vigtigt, det er, at forreste ben skal ind under dig. Det bagerste ben skal strækkes rigtig godt ud. Og når du sidder i strækket her, så er det vigtigt, at du er lige op, at du ikke falder ned på ballen. Så vidt muligt op. Hænderne foran dig. Din fod. Og så bare være her. Du vil kunne mærke, at det strækker på indersiden af dit inderlår helt ind til dit bækken. Det du mærker helt herinde, det kunne være din piriformis, som er rigtig stram. Hvis du mærker det op heroppe igennem lysken på indersiden heroppe, så er det formentlig din psoas, der spænder rigtig godt op. Det kan være meget smertefuldt, men gode vejrtrækninger. Bare vær med det. Og bare mærk, hvad der sker inde i kroppen. Og så stille og roligt kan man gå fremad. Bare gå til din grænse. Om du er her, og bare kan mærke, at det er puha. Eller om du kan gå endnu længere ned, så du kommer til at ligge ned over dit ben. Det vil strække hele dit lår helt om i ballen. Og hvis du bare giver slip i nakken, og bare hænger. Det vigtigste, det er, at du slapper af. Vær opmærksom på, at det bagerste ben er strukket. Og du kan hele tiden sådan justere på det, strække det godt ud. Det, der bare er vigtigst hele vejen igennem, nu kravler jeg lige herop. Det, der er vigtigst hele vejen igennem, det er, at du ikke ryger ud på siden, men at du er heroppe hele tiden. Hele tiden heroppe. Så. God fornøjelse.